Må vi lige have skraldespanden? Jeg skal nok starte videoen om lidt her. Lad os komme i gang med videoen. Og action. Goddag og velkommen til Mongo TV. Goddag. Og nu er jeg kommet hjem igen. Jeg har lige pustet ud 10 minutter. Jeg er kommet, det var ikke kommet særlig meget ud. Jeg var bare lige ude 2 kilometer hver vej ned mod Fursøen. 1,5 kilometer var jeg gået, 1 kilometer hver vej, og så cykler. Det var bare lige for at komme ud. Luften er så lidt kold, og der er stresset. Jeg er stresset meget rundt, så jeg tænkte simpelthen på at bare lave aftensmad tidligt, så det er simpelthen blevet overstået. Og så vil jeg spise, og så vil jeg se Netflix. Så kan jeg lave popcorn sent i aften. Og det er min dag 10 med min YouTube-challenge. Ikke køb noget 20 dage. Yes, jeg tror det vil være en god idé. Jeg har brug for nogle dage til at slappe af. Og det siger jeg jo hele tiden. Jeg går ikke andet, jeg er pensionist. Jeg går ikke andet og slappe af. Jeg som har travlt hver dag. Jeg kan nok ikke forstå, hvad det er for noget, hvad jeg skal slappe af for. Jeg laver ikke noget, jeg er pensionist. Jeg synes altså, jeg stresser. Det stresser med dårlig økonomi. Og det stresser, når man ikke har et specielt godt liv. Det gør. Det jeg finder I ud af en dag selv, når jeres liv selv ramler ned, og jeres hus går på tvangsauktion, og jeres bil, konen skrider, og I bliver alkoholiker og psykisk syge, afhængig af piller eller noget andet. Yes, det er jeg ikke. Jeg er heldigvis ikke afhængig af alkohol eller piller. Eller jeg er heller ikke ludoman eller andet heldigvis, men det finder I ud af selv, hvordan når livet går ned ad bakke, og man ingen penge har. Og det hele, det ikke er skide sjovt, og ens venner skrider, og ens bedste ven knaller med ens kone, og børnene ikke gider se en, og yes, der er mange ting, der er sket, men det sker. Jeg har ikke nogen kone, og jeg har ikke nogen børn. Jeg har ikke de problemer, har jeg ikke. Jeg har nogle andre problemer, der jeg er bare enig mand. Jeg bor her alene, og jeg tuller rundt, og jeg skal også finde ud af, hvad jeg skal bruge mit liv til. Så jeg har altså mange år igen, måske. Jeg har spildt mega mange år, det har jeg. Men andet en video ikke om det nu. Jeg vil koge nogle ris, og jeg stege de her 2 dejlige hakkebøffer. Yes, det er det, jeg vil. Jeg skal lave en dejlig 2 hakkebøffer. Det er ikke hak, det er ikke oksekød, det er svinekød. Jeg kalder dem hakkebøffer. Jeg ved ikke, hvad det hedder, når det er svinekød. Der er nogen, der siger krebinetter og sådan noget, men det er jo ikke krebinetter, bare fordi det er hakket svin. Det er heller ikke frikadeller, det her. Yes, det er hakkebøffer og grisekød. Og jeg gider ikke at vaske den der gryde op. Jeg tror selv, at vi tager en ny. Vi skal bare koge noget ris. Det er sådan meget selv. Vi kan sådan set godt bare give den noget varme lige til at smelte. Så skal vi sådan set bare skylle nogle ris af. Nej, altså jer, der har en mega stresset hverdag, kan jeg godt se. Hvad fanden, hvad jeg skulle stresse over, jeg laver jo, yes, jeg laver ikke noget, for jeg udefra set laver jeg ingenting. Jeg har ikke noget arbejde, familie, jeg har ikke nogen små børn og sådan noget, hvad jeg går og stresser over. Det ved jeg sgu heller ikke, hvad jeg stresser, men jeg føler mig stresset, det gør jeg. Jeg stresser og har en dårlig økonomi, jeg ikke har det godt. Jeg har jo også ønsker for mit liv, jeg kunne jo også godt tænke mig at komme lidt ud og rejse og bare få lidt ud af mit liv. Det er også stressende at bare sidde hjemme hele tiden og aldrig opleve noget. Og ikke have nogen penge, og jeg ved da godt, at jeg går klippe en masse. Der er masser af mennesker nu, der skal ud og med deres venner i byen og spise med alt muligt. Sådan nogle ting oplever jeg jo ikke. Så det har jeg aldrig oplevet sådan noget. Med at jeg skal ud og spise hos nogle gode venner og sådan noget. Det er der nogen, der gør flere hundrede gange, og det er sådan ting, har jeg ikke prøvet. Yes, men nu laver jeg en middag til mig selv her. Jeg har jo lidt penge nu. Jeg kunne godt gøre bakken, jeg er åben. Jeg kunne godt tage det ud, men jeg skal ikke have masser på motorcykler og alt muligt derude. Vind er iskold. Jeg skal ikke sidde på et andet iskold
værtshus inde på bakken. Har jeg prøvet med et eller andet varmeblæser, det er ishamrende koldt, og man sidder og bliver skidesyg. Jeg har været derude i påske, hvor der var helt ned til, så frøs. Og de dage, hvor de har sådan nogle varmeblæser, de har ikke noget varme på de steder, der så man ser, er jo fryser helt vildt. De har sådan nogle varmeblæser, de sætter på, når folk fryser så meget, at de er næsten ved at gå hjem. Så har de varmeblæser på. Bare for at holde på kunderne. Jeg har været derude, så var jeg syg 14 dage, så gider jeg ikke sådan noget. Så man sidder der fuld og drikker, og ishammerne kold. Så der er også masser af motorcyklister og bandemedlemmer, alt muligt mærkeligt der ude på bakken. Så skal jeg overhovedet ikke ude på bakken i dag. Så de penge, jeg har nu, så sparer vi gemmer dem, fordi jeg tror, vi holder til mig til den plan. Jeg synes, jeg skal holde. Nu har jeg altså en dør, der er vejen her. Jeg har startet det her lille køkken, fordi jeg har døre overalt omkring mig her. Nogle gange står jeg her for døre, og jeg farer helt vildt i døre. Nej, jeg holder mig til mit plan, der jeg skal have mindst 15.000 klar. Kontant til en flytning, og også gerne 20.000. Jeg skal flytte til en etværelseslejlighed, så skal jeg bruge 12-13.000 til lejekontrakten. Så det er jo ikke for meget at have 15.000, så... Jeg kan ikke få en toværelses for 15.000 mennesker, der kan man få for lidt under 20.000. Men 18-19.000 op til 25.000 er sådan en lille toværelses. Skal jeg have sådan en stor toværelses på 70 kvadratmeter? Eller 75 kvadratmeter, så kan indskuddet være helt op til 25.000 eller 26.000 og sådan noget. Det var det i hvert fald der i Gladsaxe. Der er også opskrevet til noget andet i Gladsaxe. Men det her, det er en Monko Madskole snakkevideo. Nu er jeg bare ikke huske, at jeg putter salt. Jeg har puttet salt, det har jeg nok, men lad os bare putte lidt i. Jeg kan ikke huske det. Jeg tror, jeg har gjort det. Men lad os koge, vi bare... Der er kommet en lille smule salt. Yes, ved du, jeg tror bare, vi skal brønne noget margarine på panden her. Og så kylder vi de der to. Vi kan altid slukke for panden, når de har fået nok, så slukker vi bare for panden der. Det gør jeg. Så det er jo meget enkelt. Det her skal bare lige koge op, og så skal jeg have stegt de to. Det er så dejligt nemt det her. Så skal jeg huske, at jeg skal bruge nogle af de der rødbeder. Oh, det er jo godt nok meget. Yes. Lad os bare tage den plant der. Nej, lad os bare tage det næste. Vi tager det hele. Jeg skal faktisk også tænke på, at det her skal jo måske holde 14 dage. Jeg har altså heldigvis noget. Jeg har jo ikke forberedt mig på det her. Jeg har heldigvis noget olie her. Jeg har overhovedet ikke forberedt mig på det her. Jeg ikke skulle handle mad i over 20 dage. Og da jeg startede dagen før, jeg har jo ikke handlet stort ind dagen før, jeg startede. Det er bare sådan noget, jeg fandt ud af, det skulle være. Yes, først var det noget med, at jeg ikke må bruge penge 14 dage. Så. Men man skal selvfølgelig betale sine regninger, det er selvfølgelig til, at man ikke må købe noget online eller butikker, man må ikke købe noget. Man må gerne betale sine regninger, og selvfølgelig skal betale sine regninger om sit Netflix og sådan noget. Så jeg har også betalt 99 kroner til Netflix. Yes, jeg har købt til gengæld for 1,20 for 8-9 kroner. Så, men der tager jeg 2 dage ekstra, og så går det lige op. Yes. Men hele ideen med det her, min YouTube-channel, som man nu kan kalde, jeg kalder det bare lige, det er simpelthen, at jeg holder på mine penge, og jeg lige får en periode, hvor jeg bare slapper af. Jeg skal ikke stresse, jeg skal ikke ud og købe noget nu. Jeg skal ikke købe kamera, jeg skal ikke købe seng, jeg skal ikke købe en skid, fordi så er mine penge bare væk. Yes, jeg kigger på de der reoler på Jysk, de koster 350 stykker, og men fragten er 300 kroner, så klar. Jeg bestiller jo ikke en reol til 350, og så fragter 300 kroner, så skal betale 690 kroner eller sådan noget. Det gør jeg ikke, så jeg skal nok købe for 2.000, så skal jeg nok have 2 reoler, og jeg skal have et bord. Jeg ved så ikke, om jeg skal have et boksmadras og også sådan nogle ting. Det gider jeg simpelthen ikke nu, fordi jeg bruger ikke 3.000 på Jysk. Og så har jeg ikke penge, så kommer der et boligtilbud, og så har jeg ikke penge nok igen. Så nu har jeg så lige lånt 50.000 for 3 dage siden. Det er så
Det er første og sidste gang i hele mit liv, jeg måske jeg kan låne de penge. Det er klart, betaler jeg det lån tilbage, så kan jeg jo nok låne 50.000 igen om 4 år. Så. Men jeg sidder altså ikke her 4 år nu, som her. Det gør jeg ikke. Jeg skal ikke bare gå rundt 4 år her, så må der ske et eller andet, så må jeg sige lejligheden op og købe en båd eller gøre et eller andet. Jeg render ikke rundt 4 år her mere, sådan her. Det gør jeg ikke, det er for lang tid. Nu har jeg rendt rundt 6 år sådan her. Og vente på, at der skulle ske et eller andet, så... Yes, jeg har forklaret, hvor svært det er at få boliger i København. Det er så svært, at selvom du står opskrevet, er der både 15, 20 og 30 års ventetid, så... Der, hvor jeg har stået 15 år mange steder, står jeg jo nummer 300-400, og det kan jeg ikke få. Det er jo 70 år gammel, inden jeg får noget. Så jeg står nummer 8 til noget, Gentofte, noget etrumsbolig, men det er altså 2 år siden, jeg har fået tilbud. Så det gør jeg så også, at får jeg tilbudt at sige nej, jamen så kan der gå 1 år igen. Eller 1 måned, eller 3 år, eller sådan noget, det ved man ikke. Yes, nu skal vi have de her hakke bøffer på. Det er allerede ved at koge op det her. Det koger lynhurtigt op her. Så vi skal også åbne vinduerne. Lad os lige køle de her på. Jeg har sådan noget helt peber, men den er så elendig, den der peberkværn. Jeg gider simpelthen ikke at stå 20 minutter og stå og skrue på den, så... Yes, ved du hvad, jeg tror bare, vi kan skrue ned på 1 nu. Så vi skal så set bare have stik her. Yes, jeg står her og prøver at tage dem ud her. Jeg skal også have vasket hænder bagefter. Yes. Jeg vil egentlig godt lige vaske hænder. Det går jeg så lige ud og gør her. Så har vi lige 1 minut. Bare have noget riskoger. Jeg kan ikke stikke kameraet nede i det der stup der. Jeg skal bare have noget, den står på 7, den står ikke på så meget. Yes, vi skruer lige op på 8, vi skal have gang i den pande her, og så skal vi skal åbne vinduet. Og vi har fundet kniv og gaffel og tallerkener frem. Jeg vil ikke have vasket op nu. Jeg vil på en tag bare gerne i seng og se Netflix. Så. Yes, jeg har været vågen 6:15 i dag. Og skal jeg åbne et vindue. Jeg har ikke noget indhæt, desværre. Det savner jeg helt vildt. Se, den der etværelseslejlighed Gentofte har sådan en indhæt. Så man kan stå om vinteren og... Så her får jeg jo frost, 10 grader frost, der lige falder ned på min pande her. Nå, jeg skal lige vaske paletten af her. Den skal jeg bruge nu. Yes, jeg vil lige vende... Jeg ved ikke, hvor meget man kan se, men kan du se mere end der ingenting? Jeg vil lige vende de her, og så vil jeg lige putte sat på den anden side. Så. Yes, risene skal ikke have sådan overdrevet lang tid. Jeg tror bare, jeg vil lade den være på 8 lige nu, så panden bliver godt varm. Så vil jeg skrue ned på 7 om 5 minutter. Hold da op, kvarter. Men jeg er glad for, at jeg fik ordnet det her. Det her, det er bare sådan en dag fredag, hvor jeg laver enormt meget video. Men jeg er ved at være træt nu. Jeg har lavet 10 videoer nu.
Jeg har altså set alle mine videoer, lige bortset fra den video, der som siger, jeg har set alle mine videoer, plus den video på 3 minutter, jeg er ude og går tur, har jeg ikke set. Det vil jeg så se lige om lidt, og den her video har jeg heller ikke set. Men jeg har så en nyt, jeg vil lige tænke over, hvad jeg gør. Jeg kan jo lynhurtigt, kan jeg jo få de her ting væk. Den dyne og de ting gider jeg ikke at klo på flere år. Jeg kan jo lynhurtigt bare lige bære det herinde. Jeg synes bare, det er dejligt den uge. Jeg har faktisk et værelse her. Jeg har et lille værelse. Og jeg kunne flytte det her, så har vi lige pludselig alt det her plads her. Yes. Men det er nok god idé at få en reol her, selvom der kommer en reol her. Kan der godt både stå en boksmadras den vej. Der kan også stå en, det er kun stoltruber, der kan stå en boksmadras den her vej, langs. Eller en boksmadras på tværs. Det er så næsten før, jeg tror, at på tværs, så kan man sidde ryggen begge veje. Det kunne man godt sidde på tværs, og så en reol her, og så et lille sofabord henne ved væggen, det kunne man godt. Det må jeg lige tænke over. Men det der mit vasketøj kan godt lige stå der, det er bare sådan lidt irriterende at have det her. Og det her, det er lidt i vejen med at prøve sådan at rykke det lidt. Jeg har rykket den her gæsteseng sådan lidt. Bare jeg kan rykke den på centimeter nu, så jeg kom hen her. Jeg skal jo hen her og åbne, det gør jeg jo flere gange om dagen, så. Yes, de her står i vejen, kan jeg jo bare lige bære ind de to her. De vejen og de to kasser og de dyner kan jeg jo rykke, det gider jeg ikke mere nu. Yes, skal vi starte, stoppe på 17, kan man nå det? Ja, kort. Yes, jeg vil starte det her færdigt her. Det kan godt være, at vi skulle bare skrue ned, at den bliver så meget hurtigt varm, den her. Yes, lad os bare skrue ned på 7. Yes, kort, lang video.